Og skal jeg lige have fjernet mit fokusapparat her, lige for det væk. Så tænker I nok, Gex, hvad fanden er jeg nu med fokusapparat? Det er fordi, jeg sætter om manuelt fokus med det her spejlrefleks. Og for at det kan ske, jamen, så er jeg nødt til at have noget, der er her, så jeg kan stå over ved kameraet og sætte fokus. Det kan jeg, kan ikke nå kameraet. Det er meget langt væk for at få den her dejlige bredvinkel, så jeg kan stå sådan her. En dag skal vi snakke om en ting, som har gået mig rigtig meget på, i den forstand, at det går andre på, hvis I forstår, hvad jeg mener. Det er mine visninger. Som I nok ved, så har jeg 177.000 subscribers. Det er rigtig, rigtig mange. Men jeg har ikke særlig mange visninger. Mine videoer ligger i gennemsnit på cirka 15.000 visninger for at være sådan rigtig generøs med visningerne. Og der er mange, der, sådan, der bliver sådan lidt generet over det på mine vegne. Så jeg forstår ikke, hvordan kan du have så mange subscribers, når du ikke, altså, får ikke nogen visninger mere og sådan noget. Hvordan har du det med det? I don't give a fucking shit. Altså for mig har det aldrig handlet om at få visninger på videoer. For mig har det handlet om at kunne lave videoer, som folk bliver glade for at blive set og hørt og blive respekteret for den, man er, og lave det, man har lyst til. Og der er selvfølgelig senere hen, at der kommer Gunsman ind. Det gælder om at tjene nogle penge, derfor så kan man lave enkelte projekter ved siden af, som kan give nogle penge, så man ikke dør sult og bor i en papkasse. Når det er sagt, så er der som sagt mennesker, der bemærker sådan, Gex, jeg synes, du skulle være med at spille Space Engineers, fordi at det ikke er et særligt nemt spil, og jeg har beskeden lige hernede, den ligger lige her faktisk. Jeg synes, du skulle være med at spille Space Engineers, fordi det giver ikke så mange visninger, som Minecraft gør det, fordi jeg tror, det er for svært, og folk forstår det ikke rigtigt. Og så jeg sidder og tænker lidt, prøv at høre, der findes to slags YouTuber. Der findes den YouTuber, der laver indhold, der giver visninger, det vil sige challenges, daily vlogs, mærkelige videoer, skuespil, sådan noget. Sådan nogle små sjove videoer, clips, reality videoer, hvad fanden man nu kan kalde dem. Og så findes der dem, der laver det, de har lyst til, som er pisse ligeglade med, hvor mange visninger lort får. Det vil sige Space Engineers, hvordan hækler jeg et slips, eller hvad fanden, et eller andet, man har lyst til at lave, som man er passioneret omkring, men som måske ikke giver så mange visninger, som alt andet mainstream crap, for at sige det pænt. Jeg har det fint med at ligge herover. Godt være, jeg ikke får sat mange visninger, og lever sådan meget, meget på kanten, men til gengæld så er jeg glad for det, jeg laver, og jeg har lyst til at lave det, og hver gang jeg har lagt en video med Space Engineers ud, så sidder jeg og venter på at se kommentarerne, fordi jeg er så glad for de videoer, jeg elsker at høre jeres kommentarer på Space Engineers. Jeg ligger ikke herover, og det har jeg aldrig gjort. Jeg ligger ikke derover, hvor det handler om for mange visninger, hvor det handler om at blive set så meget som muligt, hvor det handler om at lave nogle videoer, der bare tiltrækker folk. Og det kan også være for eksempel videoer på bekostning af ens integritet, det kan være videoer på bekostning af, man skal drikke noget lokumsvand, eller et eller andet mærkeligt, som man måske ikke har lyst til, et eller andet klamt eller sådan noget. Det er jo ikke noget, jeg gider at lave, fordi det synes jeg ikke. Jeg har ikke tænkt mig at udsætte mig selv for mærkelige ting, bare for forvisninger, det synes jeg er lidt latterligt. Derfor så ligger jeg over i en anden afdeling, som hedder, det jeg har lyst til. Og lige øjeblikket, som sagt, lige øjeblikket har jeg ikke lyst til at lave unboxings. Det er derfor, der ikke kommer nogen unboxinger. Jeg har masser af lort, jeg kan unboxe. Jeg har faktisk noget stående her. Det er noget Orb Weaver, et eller andet, Chroma, whatever. Jeg har ikke lyst til at unboxe det. Fordi at det er bare ikke det, jeg har lyst til at lave lige øjeblikket. Derfor så står det her og samler lidt støv og sådan noget. Det må det sgu også gerne for min skyld. Jeg har lyst til at spille Space Engineers lige øjeblikket. Det er det, jeg er passioneret omkring, og det er det, jeg laver. Så kan jeg godt sidde og tænke der, Gex, hvis jeg var dig, så havde jeg bare, jeg havde bare lavet mega meget GH, og fordi det giver visninger, og så kunne lave alt muligt, så bare få mega mange visninger og sådan noget. Jeg er pisselig glad. Fuldstændig glad med, hvad I vil gøre. Jeg gør, hvad jeg har lyst til, og sådan skal det altid være. Jeg laver de videoer, jeg har lyst til at lave, og jeg er pissehamrende ligegyldig med, hvor mange visninger det får. Altså, don't give a shit. Hvis jeg vil have mange visninger, så kan jeg bare drikke af lokum, eller pranke Benny, eller sætte et mærkeligt kostume på Nuni, eller et eller andet åndssvagt. Men det gider jeg ikke. Det er ikke det, jeg går op i. Det er ikke det indhold, jeg laver som menneske. Jeg laver min slags indhold. Og det var bare sådan en lille ting, jeg lige vil sige. Fordi det lader til, at der er mange, der går på, at jeg ikke får 177.000 visninger per video. Og igen, det kan også være andre faktorer, som for eksempel, der er nogle falske subscribers. Nej. Som jeg ikke har addet, men det kan være, at der er nogle andre, der har muligvis har gjort det. Det kan være sådan noget som folk, der er døde, eller folk, der ikke ser YouTube mere. Det kan også være sådan noget som folk, der er subscribet til kanalen for at se sådan noget som Saints Row gameplay, eller andre spil, som jeg ikke spiller mere, Silent Hunter måske. Og de er jo ikke afsubscribet igen, fordi jeg har også fanget mig selv i, når jeg sidder med mine, og kigger på mine abonnenter og skal til at se film på YouTube, så har jeg også svært nogle gange ved at gå ind og sige, jeg ser egentlig ikke PewDiePie's video, men jeg er stadig subscribet på ham.
Og det er bare sådan en lille tank, jeg tænker, jeg vil dele med jer. Så lad være med at hunde i røven, når jeg ikke får så mange visninger. Fordi jeg giver ikke skid. Og hvis jeg kunne fjerne alle de inaktive subs, så havde jeg gjort det. Men det kan man ikke, desværre. Så I må have en super god dag. Mit navn er Gex. Husk at tjekke mig på Instagram. Og hvis I tuder over videoen, jamen, så kan I sgu gå ind og stikke ud i en skraldespand, eller hvad I har lyst til. Husk at filme det. Det giver visninger. Vi ses. Hej.